Og det betyder selvfølgelig faktisk, at vi starter en ny vote op, og vi skal til at kigge på lidt lineups her. Altså natholdet, som jo er dem... Nej, jeg har glemt selv at ændre navnet her. 2 sekunder. Nej. Kæmpe fumble. Sådan. Giv mig lige her. Ah, hey, okay, det her OBS ikke nogen gange. Det er sådan, jeg hiver i navnet, og så er det... Jeg hiver i holdnavnet, og så er det spillernavnet, den flytter. Det er totalt italien. Nå, det må stå lidt skævt. Sådan er det. Det kan jeg godt leve med. Men i hvert fald, folkens, natholdet. Prøv lige at se det lineup her. Det er altså Creamy, Rexo og Ejby. Og til dem, som tænker, hvem fan er natholdet? Jamen, det er altså bare dem, som har vundet Rocket League igen de sidste 2 sæsoner i streg. De sidste 2 sæsoner i streg, der er det natholdet, der har vundet det. Det er i hvert fald det her lineup med den her kerne af Creamy, Rexo og Ejby, som altså plejede at have Sharp som fjerde mand, men det har de ikke mere. Han er hoppet over på sit eget hold nu, og så har de altså i stedet Elias eller Elie J på subrollen. Så det bliver jo spændende her, Saiku, om de kan komme op og gøre noget. Dingoerne, eller det bare er nathold, The Natholdet Show, det her. Hvad tror du? Jeg tror, det bliver lidt The Natholdet Show. 2 gange forsvarende mestre. I rimelig overbevisende stil. Det kan næsten ikke gå galt. Og så har, altså, Rex og Creamy har spillet sammen lige så længe, som jeg næsten har Castle Rock League. Det er måske heller ikke super lang tid, men de har spillet sammen i hvad der føles som rigtig, rigtig mange år efterhånden. Og så lige kronen på værket næsten, har de altså fået altså stjernen fra sæson 5, Elias, ind på det her hold. Og det kan jeg kun se som god ting. Ja, må jeg bryde ind her, Sarkus, fordi ja. Jeg får faktisk at vide også igen i min øresnegl her, at Elias, han er soppet ind i dag i stedet for Ejby. Ja. Så vi får lov at se ham. Ja. Ja, det ved jeg godt. Nå, okay. Jeg følger jo med i broadcast. Nah. Okay, nah. Damn. men jeg tror, det bliver nathold, der tager den uden de store problemer. Nu må vi jo se, altså den grund er, har jo lidt tid måske om at lige komme op i omdrejninger, men jeg tror på det tidspunkt, hvor de vælger det tid, så er det altså for sent. Ja, jamen det kan der være noget om, men lad os lade kampen tale. Har jeg stemt? Det har jeg. Ja, jeg har også stemt. Så hvis I skal nå at stemme, folkens, så er det altså nu, fordi lige om lidt, så starter kampen. Jeg vil sige god for, at vi kan sende de her hold ind på serveren, og tidsplanen kommer altså til at holde næsten 100%. Klokken den er næsten ved at slå 8, og vi skal tage i gang med aftens sidste kamp, folkens. Det er altså dingoerne mod natholdet. Det bliver rigtig spændende, så husk at stemme med, mens I stadig kan nå det her, fordi at I kan altså kun stemme med lidt ind i game 1 her, og det vi spiller om, det er selvfølgelig et gavekort til 300 kroner. Til Elgiganten. Og det eneste, I skal gøre, det er at stemme på, hvem I tror, der vinder. Og hvis I stemmer rigtigt, så får I et lod i giveawayen, som vi trækker lod om til sidst i sæsonen. Og med det sagt, vi også lige her, mens vi vender på, at spillerne begynder at join, fordi det må de godt til admins. De må godt join nu. Tak til alle jer, der er nye inde på kanalen i dag. Jeg kan se, at vi har fået en masse nye follows. Kommet mange nye follows. Det er en fornøjelse at se både på TikTok og på Twitch. Der er også mange, der sidder og ser med, eller i hvert fald, der har set med over på TikTok. Vi har fået også en masse nye følgere derovre. Fornøjelse. Hvis I har lyst til at støtte Rocket League'en, så vil vi sætte rigtig stor pris på det. Man kan både vælge at soppe eller donere, og det hjælper altså både på prize pool, det hjælper på, at vi kan udvikle ting i ligaen, det hjælper på alt muligt, og så sætter vi selvfølgelig bare rigtig meget pris på, at folk, de har lyst til at støtte ligaen, så vi kan blive ved med at lave det, vi laver. Og man kan selvfølgelig også gå ind og følge os. Vi har en Discord. Vi har 2 Discord faktisk, der er meget aktiv. Nu skal jeg nyse. vi har 2 Discord, der er meget aktive. Både vores main Discord, og så har vi altså også det her 6-mandsfolk, som I kan være med til. Man skal være minimum Diamond 2 for at være med. Og der er det lidt ligesom Faceit, bare for Rocket League, hvor man kommer ind, og så får man en rank, og så kan man queue mod andre. Saikus? Det er mig. Hold da op. Jeg sidder bare og nyser derude. Er du okay, eller hvad? Nej, jeg ved det ikke. Ja, min allergi. Jeg plejer at have allergi, men det har jeg ikke mærket noget til. Overvej at have allergier i 2024. Ej, det er fucked. Bro, allergier, det er noget af det mest normale i hele verden. Jamen, jeg tror, det er min allergi, der driller mig lidt. Den har ellers ikke sagt noget længe. Men i hvert fald, hvis I har lyst, folkens, og ikke er med allerede nu, så join vores 6-mands. Der er games næsten hver dag. Vi har 4 ranks. Rank S, rank A, rank B og rank C. Og du bliver selvfølgelig placeret i den rank, der passer til dit niveau. Og så er det altså bare med at komme ind, spille med folk, lære nogle folk at kende.
Det er super hyggeligt, man spiller en bedst ud af 5, og så har vi selvfølgelig ranking-system, man får elo ved at vinde og tabe, og det hele fungerer altså over den der Discord, så join der, hvis I har lyst. Og nu skal jeg lige se, er der et eller andet, der afholder os fra at starte her? Jeg tror måske bare ikke, de har, hørt, at vi godt vil i gang. Nej, jamen, der er givet grønt lys her, vil jeg lige sige igen til admins, at man må gerne. Winners match, Arden, den starter nu. It's starting now. We are going live with the last match of today, folkens. Det er altså Dengoerne mod natholdet. Aftens sidste kamp. Og altså, det bliver en svær opgave, det her for Dengoerne lige meget hvad. Men jeg synes, vi det så dem vågne op lidt til sidst der i Game 5, som vi så tidligere. Psychos, der vågnede de altså lidt op. Så det kunne være rigtig fedt at se, om de kunne komme op og gøre noget spændende her. Altså, der er en, altså Ejby, han bliver jo gerne snakket om som måske Danmarks bedste spiller sammen med Tembo. Det er lidt de to, ikke? Og det er jo ham, der er ude i dag. Det er jo ham, der er blevet soppet ud for Elias, ikke? Så måske der er muligheder her for Dengoerne. Nej. Ja, okay. Det var lige før, den skulle i en cream moments, den der. Har I set dem? Altså, det var faktisk Elias, der ja, det var det, men sparkede den op på. Ja, den kan godt komme med alligevel, men Creamy på TikTok, han lægger cream moments ud, hvor han troller rundt i Rocket League. Den kunne godt være med der. Men ja, som du siger, det bliver en svær opgave for Dengoerne, men og ja, de kan godt vågne op og alt det der, men det var også bare mod et på papiret dårligere hold. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi ja, det var de jo. Altså, hvem var det overhovedet, de spillede imod i første kamp? Det var disciplinerne. Fuskerens disciplinerne. Altså på papir, de har jo ikke nogen Danmarksmesterskaber under bæltet, og der er slet ikke to. Så hvis de skal vågne op mod det her hold, så er jeg også bare bange for, at så er løbet kørt. Det kan de ikke nå. Ja. De skal ligesom være klar fra start. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Jamen du, jeg ser din pointe, og vi må se, om de kan. Det er i hvert fald Elias her. Elijah, som han hedder. Jeg tror, det er sådan, man siger. Elijah, kan jeg ikke forestille mig. Jeg tror, det er Elijah, men Elijah. Det må vi spørge ham om. Men altså, vi har snakket også om ham om tidligere. Han er virkelig en dygtig spiller, der har vist sig fra sin helt gode side. Specielt inde på seksmands, hvor han altså viser rigtig højt niveau. Så det er slet ikke en dum spiller, de har fået med som sub her i natholdet. Og jamen, altså, der er intet nemt ved den her kamp for Dengoerne. Så alt hvad de kan få, alle mål de kan få, det vil blive modtaget med kysshånd. Alle chancer de kan få, sådan former for hvad skal man sige, respekt de kan få tilsamlet sig, vil være guld værd for dem. Absolut. Fordi der kommer et tidspunkt, og det ved vi også, det har vi set før, at hvis de kommer for langt foran, så begynder de at spille lidt sjovt og måske spille som om man har vundet. Og det skal de også passe på med at gøre, altså natholdet. Ja, men, ja. Men jeg tror ikke, vi når der til i dag. Jeg tror ikke, vi når der til. Nej, det kunne godt ligne, at vi kigger på. Nej, en redning der fra Chris faktisk. Han står bare det helt rigtige sted. Men nej, jeg er enig. Altså, det burde være en rimelig sådan done deal her for Rexo og company. Det er altså bare nogle rigtig, rigtig skarpe gutter. Der er et eller andet sted har sat tempoet og været på ligesom forfronten af dansk Rocket League de sidste par år. Uden rigtig at blive udfordret alt for meget. Vi har lige haft to lineups, som har kæmpet rigtig mod hinanden, men de sidste to sæsoner er altså blevet bundet af den her kerne over for natholdet, så det er altså noget af de bedste danskere, vi har overhovedet, og med det sagt, så er de jo favoritter til at gå ind og vinde nærmest hver kamp. Så den går en svær opgave for dem, og vi må se, om de kan gøre noget ved det her. En lille miss der for Kofod, men giver altså bare Jumanji en mulighed i stedet. Og også at få den ind på midten, det gør han faktisk også. Og spørgsmålet om Rexform bliver bombet, det gør han ikke. I stedet Jumanji, der prøver at få den videre, men der kommer der altså clear over fra nathold af. Elias kan måske ligge den på midten. Han kan faktisk også godt ramme den igen, det er lige før i hvert fald. Men Chris, han kommer ud på den, og Rexform et lille miss, ukarakteristisk. Creamy løfter den op omkring midten. Rexform måske passer ned til Elias her. Kunne have været et rigtig lækkert passing play. Det var et godt passing play. Det var bare afslutningen, der måske ikke helt var som den skulle være, men igen, sådan er det jo. Altså, man kan jo ikke score hver gang, men her, der har vi den altså igen, Creamy og Elias i skøn harmoni. Vi har altså stadig ikke noget mål i denne omgang. Nu skifter lige positioner.
Jeg lige skal have den der ind over, hvor han faktisk også på en eller anden måde, og ikke så er der til at tage over. Den der, den skal Creamy umiddelbart have, det får han ikke helt. Oi, og Elias må tage over, og pincher den lidt ind i målet. Er det pinch 189? Ej, det... Okay. Okay, det er selvfølgelig er det et pinch. Sådan, kigger vi på det samme? Det der er... Det er ikke et pinch. Det der er et pinch. Det der... Chat? Sejler, Sejkus? Det der er et pinch. Altså en pinch er jo, hvor man rammer bolden samtidig. Ja, men der, altså, det kan stadig godt være pinch, selvom sådan, de rammer den begge to ind i hinanden. De rammer den begge to ind i hinanden, og det gør, at det er et pinch. Altså, du mener simpelthen, at det er et normalt skud, der bare lige får 120? Nej, jo ikke normalt, men der var jo en, der tydeligvis ramte den før den anden. Ja, og det kan man. Derfor kan det godt stadig være et pinch. Pointen er, at de ligesom ryger ind i hinanden. At bolden ryger ligesom ind i hinanden, ikke? Det der var et pinch 100.000%. Hvor går grænsen så mellem et pinch og et pass? Der er ikke nogen grænse. Det er bare, er det et pinch eller er det ikke? Det var et pinch. Første mål her til dingoerne. Altså, jeg vil sige, der er ikke nogen grænse. Det kommer an på, er det et pinch eller er det ikke et pinch? Og det der var et pinch. Stop talking. Jeg kalder cap på den, men... I skal se ham på webcam, jeg er altid helt flabbergastet herovre. Ej, den er god nok. Den var et pinch der. De skyder den ind i hinanden og gør, at bolden bliver sendt afsted på... Næsten uforklarelig vis, men selvfølgelig ikke uforklarligt, men dårligt uforklarligt, hvordan de får lov at score på det her kickoff. Lad os lige prøve at se, hvad der sker her. Det er altså et ganske normalt kickoff her fra Rexo, men Elias han... Jeg tror måske, det kunne godt ligne sådan en, hvor Rexo han kalder, at han prøver at få den til at ligge stille. Og det lykkedes han i hvert fald med, fordi det lignede Elias, han var fuldstændig med på, hvor bolden den ville lande henne. Og ja, det fungerer altså til natholdets fordel. Jamen 100%, altså det er også det, de ved på en eller anden måde måske, at de kan... sådan tillader sig at forsøge med det her, fordi de har råd til det nu. Altså, de er foran med 3 mål, og der er 25 sekunder tilbage. Der skal gå meget galt, før at de kommer til at smide den her. Det er ikke umuligt, men alligevel, der skal ske nogle ting. Men i hvert fald, altså 4-1. Noget af et statement, der kom ud med i game 1, og dengårene er altså helt nede og blive presset igen på en eller anden måde, har jeg næsten lyst til at sige. Det blev de altså også i deres første kamp på stream, som vi så. Og nu må vi se, om de kan komme tilbage mod sådan et hold her. Det har jeg lidt min tvivl om, men alt kan jo ske. Bolden er jo stadig rundt. Det er den i hvert fald. Kan vi lige snakke om, hvad det hedder? Det decal, som Creamy han bruger? Det synes jeg bare ikke, jeg har den set før. Noget jeg simpelthen... Nå, den det er var... noget med noget decal. Hvis der er nogen, der ved det, så vil jeg gerne høre om det i hvert fald. Ja, det ved jeg faktisk heller ikke. Prøv at se her, Elias med et hattrick, 3 mål, 6 demoer og 8 skud. Det er altså en rigtig god figur, han gør sig her i første game, hvor natholdet altså tager en 4-1 sejr, som man jo godt kunne forvente, Sejkus, altså kunne godt hen og blive lidt sådan indikerende for hele kampen, ikke? Altså dingoerne, der kommer til at struggle med at få super meget til at lykkes for sig. Det kunne man godt forestille sig, at det er sådan en kamp, vi har foran os, hvor... Jamen altså, dingoerne, de skal virkelig diske op med noget vanvittigt for at kunne vinde den her. Det er en kæmpe underdog lige nu for dem. Eller, de er kæmpe underdogs i den her historie. Det tror jeg også godt, de selv ved. Altså, det er 2 gange forsvarende Danmarksmester, de spiller imod. Og selvom det er det, så er det jo stadig en svær modstander, og et hold, der måske tager lidt tid om at komme ud af starthullerne. Nu må vi se, om de kan gøre det. Altså, det er jo ikke umuligt, men hold da op, hvor har de meget arbejde foran sig, Fus. Ja, men det har de. Det er en svær opgave, men ja, man må heller aldrig sige aldrig her i Rocket League. Alt kan ske. Og det er et skarpt hold, altså specielt Chris og Jumanji, men altså Chris, Jumanji og Kofod, altså det er alle 3 gode spillere, som også har en god synergi kørende, men det har de altså også bare også over hos natholdet. Og de er så bare lige det mere sammenspillet, og det... nu skal jeg lige til... Jeg kommer jeg tænker, skal vi også i kampen, ja, eller hvad? Ja, det kan vi egentlig godt, hvis I gerne vil. Hvis I absolut vil, så lad os se den skide kamp, altså. Men ja, der er bare ikke noget at sige til det, men nu må vi se, vi må lade kampen tale for sig selv her, Sarkus. Det er i hvert fald Rexo, der op på den her, masser af boost og gør godt, men bruger det hele på at få den ind på midten her. Elias, han lever bolden faktisk, Creamy hopper op på den. Kan han gøre noget her? Finder måske et flip i sæt. Rexo, der på en eller anden måde sådan pre-flipper ind i den.
Elias her, 80 booster, gør godt med. Uha, får den over, der den første. Ned på backboardet, hold da op, et mål her, vi får fra Elias. Kunne altså godt gå hen og blive ugens mål her, folkens. Sikke en aktion for ham. Lille, jamen altså, det er jo nærmest et musty, der lige løfter den op over den første, og så ned på backboardet og sætter den i nettet. Godt, jeg lige nåede at skifte scene der, så vi kunne se det her i kampen. Det der, det var et rigtig, rigtig Elias-mål, føler jeg lidt. Ja. Altså, et mål, vi også så ham lave flere gange i sæson 5, føler jeg. Og det, nu viser han altså bare, at det ikke kun var en enkelt ting, men altså en ting, han kan gøre næsten consistently. Så det tegner altså til at blive en god sæson for natholdet endnu en gang. Men stadig tidlig sæson, alt kan ske, men hold da op, hvor de altså ligger godt fra land. Ja, det må man sige. Det er fremragende der, når ja, så Elias han kan komme ud og lave sådan mål der, så er det noget med noget i, og det igen her også bare altså overlænt af Creamy, der altså jamen står nede foran målet og har alt tid i verden. Og vi får at vide, at Jumanji lagger, men det kan man ikke gøre så meget ved. Han joiner tilbage i kampen, ja, fordi der er heller ikke super meget at gøre. Kampen den er i gang. Ja. Den skal altså spilles videre. Men nej, altså bare et fremragende mål der for Creamy, der ikke efterlader noget til tilfældighederne. Han ser sig rundt, hvor meget tid har jeg. Men jeg har masser af tid, og så sætter han den bare over i nettet, og det er fremragende at se på. Jamen, det er simpelthen skønt. Men hvad der ville være endnu bedre, det var, hvis Uni også kunne få nogle mål, fordi de hænger sgu stadig lidt i bremsepusser. Selvfølgelig også, hvis du mangler han lagger og sådan noget. Det er svært at få noget til at ske, hvis man kun er to spillere på banen. Men det virker til, at vi har alle tre spillere tilbage i fuld vigør. Og så må vi håbe det bedste for dem. Ja, absolut. Der er jo ikke så meget at gøre. Vi skal bare lige være enige om, at det er dingoerne, vi ser, ikke Aalborg Uni. Åh ja. I win! GG's! Er I friske derude? Træt? Ej, kæft, man. Jeg har været på arbejde siden klokken 7 i morges. Ja, det er så ærgerligt for dig. Sikke en redning der for Chris, ellers et godt skud, der bliver sendt afsted fra Creamy. Og prøver også med et lille ceiling pins. Det lykkes helt. Rexo, han tager over. Uha, får den faktisk 50'et forbi, kommer op på backboardet. Ikke noget problem for Jumanji at få fat på den. Creamy prøver at løfte den over til sig selv. Det lykkes faktisk, men Rexo ødelægger det, som Creamy han er ved at sætte op. Og der havde jeg nok lige givet en lille sviner der, hvis jeg var Creamy, fordi han havde så kæmpe mulighed. Elias han bliver bypasset. Chris finder også en god 50. Jumanji, får den løftet op på backboardet. Kan nå op til den? Det kan faktisk. Kommer lige ned for en mål, men der er ingen til at samle op på det for dingoerne. Det er jo sådan nogle der chancer, de skal score på. De kæmpe chancer der, hvor de er nødt til bare at være der. Det er de ikke lige nu, Sarkus. Ej, det er de godt nok ikke. De går også lidt hurtigere. Det er et bedre hold, de spiller imod dingoerne, men altså, jeg føler, de burde være over på score nu. Altså, det er kun 2-0. Det er jo ikke fordi, de bliver spillet ud af banen lige nu, føler jeg. Altså, de har nogle muligheder, de har nogle idéer, men det løber bare ud i sandet for dem. Og det er super ærgerligt, men det er også bare sådan, nogle gange spillet er. Altså, du kan ikke lykkes med det hele, men jeg synes også, at altså, de spiller jo fint, men det er bare ikke nok mod et så velspillende hold lige nu som natholdet. Og i særdeleshed Elias, der jo altså, viser sig fra sin allerbedste side lige nu. Ja, det må man sige. Det mål, han scorede der tidligere, det kommer vi til at se på TikTok'en i hvert fald, folkens. Det kunne godt gå hen og måske blive ugens mål. Det må vi se, om vi kan få det skrabet sammen. Men i hvert fald, så er der kun et minut tilbage her i game 2, folkens. Det er stadig natholdet her foran 2-0. Kommer ind på midten. Creamy, han løfter den op til sig selv. Airdribler her. Måske, hvad han gør, han prøver at fake. Jeg tror faktisk, han var på vej ud i et lille pogo. Prøvede at få den pogoet ind i målet, men det lykkes altså ikke helt. Kofod kan ikke helt for længe bolden der, og jeg tror, man er forvirret lige nu, hvis man er dingoerne. Hvem er det, der skal ramme den bold? Hvem er det, der skal have den? Og Chris, han kan ikke gøre så meget end at skyde den lidt længere ned ad banen, og Elias, han prøver at få den glider. I sidste ende, så er det Creamy, der sender den ned mod sit eget mål, men der står Elias heldigvis. Prøver at få den løftet op. Kofod står klar til at 50 den. Kommer ind på midten der. Chris, måske en chance her til ham. Løfter den over i siden. Der er ikke nogen af hans makker klar, så er det Rexo. Kan han fortsætte på den? Det kan ikke rigtigt, for Jumanji står der altså til at clear. Ej, nej. Hvad laver de her natholdere? Altså, jeg tror, at de er lige nu, der er de tættere på at score i deres armål, end dingoerne er.
Nej, der kommer måske en lille consolation goal der, det gør der. Kofod bliver altså målscorer med 7 sekunder tilbage. Det er ikke umuligt fus, men, men alligevel, det er lidt et lotto-mål, som chatten begynder at bruge. Men det tæller så alt sammen stadig alligevel. Så nu har de kun et mål fra at få forset en overtid. Du kom måske her, og Elias står altså klar. 3 sekunder tilbage. Det er de altså bare have den til at ramme jorden, og så har de altså 2-0, ja. Og det bliver altså også 3-1 til slut. Rikse får lige et lille pyntemål, så har de altså en pind hver på natholdet. Ja, det er meget fint. Hvad hedder det? 2-0? I ja, det var rigtig flot pass. Det kommer det til at stå, fordi de tager den altså her, natholdet er 2-0. Og et fint lille mål der til sidst, men bestemt altså, jeg vil næsten sige dagens highlight, aftens store highlight her. Elias med hans første mål i den her kamp, der altså var et virkelig, virkelig pænt et af slagsen. Et airdribble helt op under loftet. Lige får den forbi den første over på backboardet, og så ellers bare kan dobbelttappe den ind. Det var et super lækkert mål. Hold da op, du er helt rød ser det ud til. Det ser altså, har du noget af det der vilde lys kørende der? Nej, jeg har ikke skiftet noget. Okay, det ser ja, det kan jeg da godt se. Hold da op. Ja, så blev det lige ændret her. Men du så helt syg ud, men velkommen tilbage til livet her. Det var meget underligt. Jeg ved ikke, hvad man skal sige her. Altså, dengorene, de har chancerne. Det ser ud til, at der er nogle forskellige ting, der også lykkes. Men så er man alligevel ikke helt på det rigtige sted og det rigtige tidspunkt, når chancerne så kommer. Så det er altså kun et enkelt mål. Og jeg skal lige se, det ligner, at der er nogen, der lidt er på vej ud og ind her. Og ikke er klar til at starte kampen igen. Det må vi lige se. Det var lige Elias, der var lige ude, og han er altså tilbage igen. Så nu er vi klar, folkens, her med, hvad der potentielt kan blive aftens aller sidste game. Den står altså 2-0 her i serien. Og det kan altså betyde, at hvis natholdet de tager den her, så er det en 3-0 sejr. Og så er vi færdige med aftens sidste kamp og dagens sidste kamp. Og hvilken fornøjelse det allerede har været, Sarkus. Det eneste, der kunne pynte lidt på det nu, det var, hvis dengoren lige kom op og reverse speed. Er vi enige? Jamen, det er jo altid noget, vi sigter efter på en eller anden måde, når det står 2-0 i games. Der bliver jeg sådan lidt, skal vi have? Er det nu? Men de lægger fra land til, at det skal ske, fordi det er altså Grofod, der åbner ballet efter 11 sekunder med at sætte den der mellem stolperne. Står der altså 1-0 til dingerne. Den havde jeg ikke lige set komme. Nej, og Revoke ude i chatten er altså super soppen. Han er også glad for det, den start her på game 3, der altså godt kunne være. Jamen altså starten på noget smukt, måske et lille reverse sweep. Hvis det skal være, så skal det være nu i hvert fald, Sarkus. Det vil være helt uhørt mod det her natholdet hold. Altså, hold da op, det vil være en sensation af en anden verden, hvis de skulle gå hen og blive reverse sweepet af nok ikke et sådan åbenlyst top 4 hold, men det er Rocket League, vi har set det ske før og sådan noget, altså måske ikke lige i vores liga, men hold op, der er sket nogle underlige ting i ekosfæren, hvis man kan sige sådan. Ja, det er der, og det vil bare blive ekstra sjovt, når man ved, hvor gode venner, altså Kofod han er med det andet hold, ikke? Altså ham og Queenie og Rexo og nogle af dem, de er jo bedste venner, ikke? Så hvis Kofod han kunne gå op og reverse sweep det ville altså hold kæft. Vi vil aldrig høre ham sige andet. Nej, kan I huske dengang? Du kan lige høre ham. Der vil vi snakke virkelig, virkelig meget om det. Og det er han på vej til nu. I hvert fald hvis man skal stoppe the count lige nu her. Men det er tæt på, at natholdet kommer op og får sat den bold i nettet til en udligning. Det gør de altså ikke. Og det er stadig dingoerne, der fører. Og så kommer der lidt spørgsmål. Det kan blive 2-0 her. Der kommer lidt spørgsmål i chatten her, Sarkus. Jeg har lige tænkt mig at spørge. Bliver alle de 5 kampe også streamet? Nej, overhovedet ikke. Vi streamer faktisk ikke nogen de 5 kampe. Det har vi hverken tiden eller mandskabet til. Vi viser Division 1-kampene, og så nogen Division 2-kampe, Sarkus. Fordi folk ser ikke den her stream for at se Ibra Bip spille Rocket League. De ser det for at se noget af det bedste Rocket League, vi har i Danmark at byde på. Og det er altså op i Division 1, man får fat i det. Så desværre, vi ville gerne kunne vise alle kampe, men det, ikke, det kan vi ikke. Vi viser Division 1 kampe og nogen Division 2 kampe. Ja, der skal virkelig være tidsplans problemer, hvis vi skal helt ned i Division 5 og finde en kamp til ugen stream. Ja. Altså, det kan jo teknisk set godt kunne lade sig gøre på et eller andet tid. Altså. Ja. Men vi har vist ikke engang været nede i Division 4 endnu.
Nej, måske en enkelt gang, tror jeg, men det er ikke sikkert, ja. Så det var bare lige for at svare på det. Så skal der bare trænes. Det er nemlig den rigtige indstilling, Sharpe. Sådan. Heller se nu der. Uha, det var lige før selvmål der. Men ja. Nej, natholdet er stadig trailer lidt efter. Altså halvdelen af det her game er gået stadig. Det er en god foran 1-0. Spørgsmålet er, om de kan komme op og få scoret natholdet. Det har de altså ikke haft problemer med tidligere, men lige nu der holder de dem godt stangen, dengårene. Der kommer der også et clear, der går helt ned i natholdets ende. Jumanji prøver at efterfølge den der, og den kommer altså ind på midten med Ko Rexo. Hurtigste mand op på den, og Creamy, han har boost her, han har noget at gøre godt med. Oj, dobbelt tap her, også fremragende mål fra Creamy her. Prøv lige at se, jamen han bruger altså alt sit boost her op på backboardet, dobbelt tap. Og så med maven her, der får han altså ned i målet. Fremragende mål her fra Creamy og natholdet. Ja, der kommer Werewolf altså lige ind med nogle Stone Cold Facts. Stone Cold Facts, han er det Stone Cold Facts, man. På stream er altså Division 3. Ja, okay. Jamen, men der var der også været et par stykker af. Ja, det har der. Det må der været sådan en del af. Har vi det i hvert fald haft sådan 10-15 games igennem tiden, tror jeg. Ja, ja. Det er slet ikke dumt. Men der kom udligning altså, folkens, natholdet. Med Creamy i front, der altså scoret et rigtig, rigtig flot dobbelttap. Gør altså, at de ikke kan gøre sig forhåbninger om lige endnu her. Dinkoerne har fået et game. De skal først lige op og score i hvert fald lidt mål mere. Og i stedet så er det Creamy og Company. Ja, men altså Dinkoerne i hvert fald skal i hvert fald også. Det kan man sige. Så de kan ikke vinde bare ved at gøre ingenting. Nu skal de op og score minimum et mål mere. Det er det, jeg prøver at sige. Og du gør det godt. Tak. Det er slet. I lige måde. Det var bare det, jeg ventede på. Elias nu, måske en kontramulighed her. Prøv at få den minden. Chris, han står klart over. Creamy ligger over til Rexo. Rexo prøver med preflippet. Lykkes ikke. Og så skal Creamy egentlig bare finde den rigtige position til at tage over her på tidspunktet. Det kan der finder en 50 med Jumanji. Prøver også at finde 50 med Chris. Og der kommer en god demo ud her fra Elias, der får fjernet Chris, og Jumanji gør, hvad han kan her. Prøver at få den ind på midten, og Kovud er egentlig bare på at tanke bolden igennem. Lykkes ikke rigtigt. 50'en er egentlig også meget god her for natholdet. Elias, han tager kontrol her, prøver for den over. Det er rigtig godt løftet over. Tæt på, at Rexo, han kan gøre et eller andet her. Han kommer altså bare til at hoppe på nummer 2. Måske prøve at få den ind på midten. Men Chris hurtigt stop på den, og godt blokket der for Chris. Hvad så Jumanji her med nogle ting? Måske lige får den... Lidt for selvsikkert forsøger sig med nogle ting, der ikke helt lykkes. Stedet nede i blå banehalvdel op til Kofod. Har måske en mulighed for at lave noget gejl. Vi er altså heller ikke til noget. 9 sekunder tilbage er der altså på uret, og det er stadig 1-1. Det lugter lidt af en overtid, men vi har da set et 0-second goal bare i dag. Og det skulle da undres, at det ikke kunne komme til at ske igen, men det bliver altså ikke denne gang, fordi nu har vi altså game 3 over tid. Potentielt det sidste stykke spil, vi kommer til at se, i hvert fald i den her uge. Ellers så kommer vi jo bare til at fortsætte. Men lige nu, der er altså bolden, den er på dingoernes side. Nu skal de bare vise, hvad de gør med den. Ja, det var tæt på der. Det kunne have blevet 3-0 til natholdet. Rigtig, rigtig tæt på. Jeg tror, det var Rexo, der var ved at sætte den ind, men angrebet det fortsætter altså her for natholdet. Creamy finder måske et lille flip-reset, kan ikke rigtig bruge det til super meget. Elias løfter bolden op. Chris han er med på den, men han har 0 boost, så det er ikke noget problem for Rexo at få løftet den væk. Og den kan Creamy altså tage over på. Eller hvad? Nej, det bliver Rexo, der fortsætter her. Elias, det er faktisk en god bold til ham. Man skal passe på med at sætte ham i den position. Han misser den faktisk den her gang, men den kunne være rigtig farlig. Der kommer et lille dobbeltkommit der fra natholdet. Nu skal de passe på her. Bolden kommer ind på midten. Tæt på, at det kunne lade sig gøre, men Elias, han er efter den her. Der kommer hurtigt ud i den. Jeg tror, det er Kofod, der er ude og prøve at stoppe den. Creamy, 15, den er ikke god for ham. Kofod op på den, men Rexo, han rammer den faktisk først. Der kommer der en lille demo ind. Det er Elias, der har fjernet Jumanji. Lægger den ud i hjørnet. Elias, han kører demo. Kofod får fat på den. Hold da op, pre-jump. Var det et forsøg på pass eller sådan noget? Det så helt vildt ud, det der. Ikke så? Ganske fint med boost, men bliver altså taget ud af Jumanji næsten lige i sidste sekund. Men stadig op blå banehalvdel. Det er begge hold, der faktisk har haft mange chancer i den her overtid. Har forsøgt sig med mange ting også. Begge hold har mange gode idéer. Og det er bare et spørgsmål om tid, føler jeg, før den bold den kommer ind under eller ind over et af stolpeparrene. Jeg er ikke så tæt på, at han faktisk misser den der, ligner det i hvert fald fra min synsvinkel, men får altså lige safe lige til sidst. Kofod
Reset. Har han noget at bruge det til? Det har han ikke. Han får det i hvert fald ikke brugt dem der. Det der er jeg altså bange for, at det er slut. Det er det. Det er altså 2-1 creamy smål på en friløber. Det var altså sådan, vi skulle slutte den her søndags Rocket-ligaen ud med et... Hvad kalder vi det mål? En friløber. Yeah, en, det er jo bare et... Ja, man forstår jo godt, at dinguerne, de lidt er gået all in, ikke? Altså, de skal ned og score. De står med ryggen mod muren. De er nødt til at få nogle mål ind for at prøve at vinde den her kamp, ikke? Og det lykkes ikke. Men det er jo det, der gør, at Chris, han står så langt op på banen, som han gør. Han er committed. Han er ligesom all in. Enten så scorer vi, eller så taber vi. Der er ikke så meget at gøre der. Så det bliver altså, ja, creamy med lidt et åbent hus og et åbent skud, der afgør den her kamp. Sådan skulle det være. Det skal man sige. Game 5, overtiden da, og så 3 sweeps. Jamen, kan det være anderledes? Altså, det er Raketligaen, når det er bedst. Ja, det er rigtigt. Men jeg er bare glad for, at vi fik den første kamp der, som var så spændende, som den var. Altså, kæmpe hype. Kæmpe Game 5, vi havde der, og det var altså en fornøjelse af game. Og det synes jeg faktisk, alle kampene var også, specielt den her SSS mod Fisk, der altså også var rimelig tæt. På trods af en scoreline, der altså sagde 3-0, så var det en rigtig god kamp. Og det synes jeg, det har været alle kampene i dag. Men nu er det altså slut, folkens. Og jeg har uddelt votes til alle os, der stemte natholdet. Og det vil jeg så sige... Okay, prøv lige at høre det her. Der er blevet uddelt 99 lodder bare i dag. Jeg tror næsten det er rekord for hvor mange, der har svaret rigtigt på en enkelt dag. Det er 99 lodder på en dag. Det er altså rigtig, rigtig godt. Og jeg kan også se, at der er mange, der sidder og ser med. Det er en fornøjelse, folkens. Men det var altså sidste kamp for i dag. Nu har vi lige et lille interview her med altså Rexo, som lige har spillet med. Og Sarkus, hvis du vil tyre ham op, så synes jeg, vi skal prøve at snakke lidt med ham. Halløj. Hej Rexo. Halløj Rexo. Hej. Velkommen til. Tak. I tager en 3-0 sejr her, rimelig stabil, efter I ellers lige blev lidt chokeret tidligere på dagen, Rexo, hvor I var nødt til at skifte navn. Kan du prøve at sætte nogle ord på jeres følelser, efter I måtte skifte navn fra Rexo Luft og Hundene til natholdet? Jamen altså, du ved, altså, de har hver sin betydning. Selvfølgelig, Rexo Luft og Hundene, det er en klassiker. Ja, men natholdet, den er endnu ældre, så det er okay. Er det Creepy er lidt sur, men... Ja, men det er jeg tror, det går. Er der en historie bag natholdet, siger du simpelthen? Ja, det er jo fordi, der var nogle år siden, hver weekend, der var mig, Creamy og Ivy, vi ville spille NA-turneringer. Klokken lort om natten, så vi begyndte at kalde os selv natholdet. Ah, okay, den er faktisk god. Okay, det vidste jeg ikke. Ah. Okay, jamen... Men hvad er så mimet med det gamle navn? det er fordi, jeg lufter fødderne meget, når vi er på ferie. Så jeg havde lidt lang negl, og så og de sagde de andre, men det synes jeg slet ikke, det var så galt. Men så begyndte de at sige, at ej, nu lufter du hundene. Og okay. det var så fordi, jeg havde bare tæer ude, da vi var ude i poolen. Så var det Rex, der lufter hundene. Man skulle nok have været der et eller andet sted, men, og I synes, det var sjovt, men ved du, et eller andet sted, der er jeg virkelig bare, jeg blev endnu mere glad for, at jeg bad jer om at skifte navn. Der er flere ting ved hele den der historie, jeg bare ikke brød mig om, så det... Altså, jeg er glad for det nye navn, det vil jeg bare sige. Det kan jeg forstå. Det er bedre. Men i hvert fald, Rexo. I kommer altså stærkt ind i den her sæson. Den her gang, der har I fået Elias med, efter at Sharp, han lidt er brudt ud af jeres hold, og har skabt jeres eget, inden vi lige snakker lidt om sådan ambitioner. Hvad er status med Sharp? Sådan, er I stadig venner? Nej, vi kan aldrig tilgive ham, for jeg lige os. Det er simpelthen, det er en skuffelse. Okay. Vi har jo mistet vores supersub, så vi ved ikke lige, at nu er blevet en ærkerival lige pludselig. Men det er fint nok. Han skal nok tabe til alle de andre hold, der ikke kom til 4. De var jo lige ved at tabe til Saxen dem tidligere i dag. Okay, ja. Men de vandt, eller hvad? Ja, de var heldige. Okay, for den kamp havde vi ikke på streamen. Okay, jeg glæder mig lidt til at komme ud og se alle de resultater, der er kommet ind. Okay, så det er meget fedt, at der er blevet skabt en ny rivalisering her, Sharp. Der vil jeg sige respekt til dig for at tage den her beslutning og bare et eller andet sted skide på dine tidligere teammates, det er rigtig fedt at se. Okay, men i hvert fald, Rexo, I har jo vundet de sidste 2 sæsoner. Det er jo ingen hemmelighed. Vinder I den næste? Vinder I den her? Altså, det er jo ingen spørgsmål af det. Altså, nu kan jeg jo sige det her. Mads og dem, de taber til fest senere. Så de er fucked, uanset hvad. De kommer aldrig til at komme i finalen eller møde os. Fordi de kommer aldrig så langt til at spille mod os. Og Sharp og dem, ja, de har... De, ja. Det tempo, han har ikke fået prize pool, så sidste sæson, så jeg tror, vi klarer os sådan ret stabilt.
Okay. Nej, der er noget at leve op til her, hører jeg. Hold føler, der bliver skovlet ind i ovnen, der bare hedder, der hedder rivalries, der hedder toxic, der hedder... Altså, der er nogle gode, gode storylines her i den her sæson. Det bliver rigtig fedt at følge, i hvert fald Rexo, I tager en sejr her. Tillykke med det. Lad os tales ved i løbet af ugen, og selvfølgelig også næste søndag, hvor jeg håber, vi får lov at se jer igen. Nu kan jeg ikke lige huske streamplanen, men det skal i hvert fald blive rigtig godt. Rexo, tak fordi du ville kigge ind. Ha' en rigtig god aften. I lige måde. Tak. Hej. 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 Ja. Uha, der bliver altså der bliver snakket lidt lort, og det kan jeg lide, synes jeg. Det er nogle hold, der gerne vil ind i hovederne på hinanden. Det er en fornøjelse, synes jeg, Sarkus. Jamen, det er, og især også når det er de her gutter, altså man ved det jo. Det er jo banter fra den ene ende til den anden, og det er banter hele tiden, men vi alle i sidste ende, så er vi jo alle sammen venner. Ja. Og det er det vigtigste. Det er jo med glimt i øjet og alt det der. Jeg synes det hører sig kun til.